Tor, hvor vi starter... Lige nu er jeg egentlig krasset. Del mig næsen, så den der kan man bare gøre sådan der. På den der, bare sådan. Så jeg tænker, så ryger... Nej, den ryger ikke. Men damper. Men den damper. Den damper og sviger. Den damper, Men hvad er det nu? Når jeg ånder, så damper jeg døner. 5 gange. Nogle gange 6. Når jeg fik sådan et stykke med raki. Der var på den her. Vil du vide, hvad jeg fik? Ja, du fik med ost. Jeg fik et stykke med smurt. Et stykke med smurt og rød pølse. Og nogle gange, jeg fik havregryn. Og man lader sig en enkelt gang, du fik den der række med smurt. Den der størrelse. Men min, det var ikke med smurt. Det var mere med sådan noget, bare sådan helt flydende stoffer. Eller ikke stoffer på den måde. Eller jeg tænkte, det gør jeg sgu ikke. Det gør jeg sgu ikke. Ikke stoffer, det gør jeg sgu ikke. Ja, han er gusten på den gode måde. Ja, du er gusten. Ja, men du er gusten på den gode måde. Ja, det er jeg sgu. Men dengang du tog det, der tog du altså på et tidspunkt, du tog det med frikadella. Ja, det var fandme ulækkert. Mine rakishots. Ein styk raki. Ein styk. Frikadelle. Ein styk. Ein styk. Rullepølse. Ein styk. Havregryn. Ein styk. Spejpøls. Men den gang, hvor jeg skulle til at bestille, ikke også? Så var det fordi, at så tænkte jeg, at jeg ville gerne have noget med raki. Men så fordi, at dengang at det var, hvor lang tid er det siden? 2 timer måske, ikke også? Det var sådan 2 minutter. Så tænkte jeg, at så ville jeg måske hellere have, i stedet for at få raki, så tænkte jeg, at det måske hed kæse. Hernede, så tænkte jeg, at det måske hed kæse. Og hvad fik du så? Jeg tror, du fik en roquefort. Jeg fik en raki med en kæsestykke ovenpå, som sad ned omkring glasset. Så når man holder om glasset, så fik man en kæse på sine hænder. Og så er sådan der, kæse. Og det synes jeg, det kunne jeg godt lide på det tidspunkt, der kunne jeg godt lide det. Men altså nu, så tænker jeg bare sådan, det er bare rigtig ulækkert. Så tænker du om dig selv. Burde jeg egentlig ikke have haft en lille smule mere fart på. Fart på. Var det egentlig morgenmad egentlig? Skal I huske det? Eller var det bare den normale? Nej, det var morgenmad. Skal jeg fortælle dig, hvad vi har til morgenmad? Kommer. Vi har en morgensmad. Til den har vi først. Mit navn er Zik. Vi har et godt tilbud. Man kan ikke se det. Og der har vi appelsin. Vi har æbleis. Og vi har selvfølgelig havregryn. Og vi har cornflakes. Vi har tyskbrød med Nutella. Og hvis du kan lide det, har vi skynke. Og for det, der går kan lide det, har vi næge. Og det er det. Bastian. Prøv. Hvad har vi mere på bustur? Vi har selvfølgelig cola, drikkevarer og æbler. Cola. Vi har cola.
spiser snart her. Vi har Vi altid spiser den der film ikke der. Også en kold lumba. Vi har gode te. Vi har dejlig kaffe. Og vi har god tjener. Han hedder Tyre. Her har vi Tyre. Jeg synes, at denne gang, at han stod med sit